Hallo zusammen und zu einem Video. Ich denke, so, wir haben noch mehr Free Will, oder finde ich da einfach richtig groß, weil ich das denke, war, wovor ich glaube, aus und mehr, in Fall, das wird zu der Maya Kulide, auch, so denke ich, weil wir auch nicht aus und mehr. Das kann ich sehen, dann ein Video, dann ein Pre-Code, so, da kann man ingen Kommentar schreiben, men jeg kan i hvert fald lige sige, hvad I skal gøre for, hvis I vil have mulighed for at blive dansk kommentar. Og hvad I skal gøre, det er simpelthen bare at smide en kommentar, og så kan det være, altså smide en kommentar, hvor du måske skriver noget, du mener, i hvert fald. Og så kan det være din kommentar, jeg vælger næste video. Og der var en, der lige fortalte på til ham. Det er en af mine fans i hvert fald, der var dernede i hvert fald. Ja, gå om nu. Det er en af vores, mine fans i hvert fald, så ja. Jeg kan nok se, at vi har en masse poler her i inventaret. Blandt andet har Rasmus givet nogen, som lige kan sige hej. Han har også en kanal, I kan noget at subscribe til, som hedder Bully og Rasmus. Hjalte har, også en video, eller en kanal. Og han kommer, han sidder nok og reager nu. Eller, han reager. Hvis det virker, nu håber vi. Ja, jeg tænker, tager vi guldpoletterne først? Jeg sidder også og reager, så... Jeg tænker bare, jeg fyrer en timeless af mig, der lige får fedt på det, så den kommer lige her. Det gør jeg også. Yes, der fik vi i hvert fald lige spillet alle de poletter, og vi tjente omkring de 10.000 på det. Og I kan nok også se, at vi har lidt vores inventory her, lidt sten og jern og sådan lidt. Og jeg tænker, hvis der er mulighed for det, skal vi så prøve at flække en vagtdreng? Det tænker jeg. 100%. Ja. Skal vi ikke? Skal vi ikke lige cut til, at vi får lavet noget iron gear? Jeg tænker jeg bare, at vi lige går hen i cellen, og så kan vi måske lige gøre noget cellen og prøve i hvert fald. Jeg tænker i hvert fald lige, at vi også lige kan vise, hvor vores celler er. Fordi, ja, vi fik ikke rigtig vist så meget, men vi bare fandt en celle nær BM. I kan se, at jeg gang 3 her i hvert fald, og så har vi celle. Jeg tror, jeg har nummer 5 eller 6, eller noget af den stil. Jeg har her i hvert fald, det er nummer C214. Og der kan I se, at jeg kan godt lige få høftet min farm i hvert fald. Så det tænker jeg lige, at gøre. Perfekt. Jeg har ikke celle lige ved dem, men... Nej, ja. det har jeg ikke, nej. Jeg tænker lige, at jeg kan lave 3 brød mere i hvert fald. Og så har jeg i hvert fald, jeg har 21 frød, og så Hjalt, har du sådan en halv stak eller noget af den stil? Det kommer... Gå om nu, lad lige være, og slå. Jeg har 32 frød, så. 32 frød, ja. Og der er en hoved, Hjalt. Du har ikke brød på dig, har du? Kom der nu, nej. Okay, stak. Jeg ved ikke, skal vi ikke tage noget gear på, når vi skal derned? Det er rimelig whisket. Altså, jeg tænker jeg godt. Jeg tænker ikke, skal vi sælge 10 brød i alt det hver? Læg det brøden, Gør sådan der, vi tager 8 brød hver. Tag 8 brød. Godt, der skal vi lægge 16 ind i kisten. Så skal vi lægge et mere end. Okay, ja, bare læg alle de brøden. Sådan der, jeg har lagt, nej, over. Tag de 8, der ligger. Super. Har du også lagt dit brød ind, eller hvad? Mit ligger i min kise. Oh, ja. Jeg har ikke taget mit brød med. Det lå min selv. Og skal vi så egentlig ikke bare smide noget på BM, tænker jeg, når vi lige har regional? Jo. Ja, så har jeg i hvert fald lige fået regional nogle hjerter, så... Skal vi smide noget og sælge? Og, ja, lad os gøre det. Lad os prøve. Gå home, nu er jeg i hvert fald med på T og sådan. Og vil du lige beskytte os, så nik lige. Der bliver kukket, tror jeg, vi kunne høre. Hva? Ja, det kan vi lige tage bag. Jeg beklager også lige, at jeg kan lige beskytte? Der er ikke nogen, Bare kom. Super, okay. 8 prøver får vi solgt nu. Jeg får solgt 2, så ja. Ja. Jeg mener, det er hernede i hvert fald. Ja, det er hernede, jeg var lige nede og undersøgt lige før med korten. Det er lidt lang tid siden, jeg faktisk har været med i C, så jeg kan ikke lige huske alt det i hvert fald. Men hvis I har nogle ting i noget C, som... Eller i B, når vi kommer op til den sags skyld, så
og I, altså, I ikke skal bruge dem, så I må da meget gerne lige give dem til os, fordi vi kan jo altid bruge nogle ting, kan man sige. Ja. Hvis det er en eller anden sådan små ting, som noget brød eller andet, som kan hjælpe os op igennem ranks'ne. Ja, vi lige går lidt hurtigt. Ja, præcis. For eksempel nu, hvis vi skal prøve at flække vagter. Rasmus, han har i hvert fald noget gear, og det kan være, han kan give os lidt til den, når vi prøver at flække vagter i hvert fald, ikke? Yes. Men skal vi lige prøve at cut, til vi lige prøver at få flækket magt? Ja, lad os prøve det. Yes, vi cutter til, at vi får, prøver at se, om vi har en mulighed for at flække magt i hvert fald. Så vi ses lige om lidt. Okay, der er mulighed for at flække magt. Der er andre, der kommer ind. Der er andre, der kommer ind. Vi tænker, at vi prøver at hjælpe dem. Ah, nej. Tilbage. Okay, Han kommer bag jer. Ej, pis. Vi kommer lige til, vi får noget nyt gear på. Yes, vi prøver at nakke vagten her, så drenge, kom. Der kommer så vi om. Ej, han er så ulækker. Ej, han kommer nu. Hvor, det, hvad så? Ej, hvor er han ulækker. han er... Det ved jeg ikke, at byde sit vagt på en eller anden måde, synes jeg. Jo. Yes. Kom så, dreng. Og så? Han er under buff. Under. Nej, jo. Oh, ej, kom. Før for dig, Hjalte. Han er så fucking low. Ej, så kommer der tre andre vagter. Eller to andre vagter, så den med, det var et mislykket forsøg, det der. Jeg køber en pickaxe, så gør det ham. Det var et mislykket forsøg. Og jeg blev jailet der, så... Jeg køber en pickaxe, og så prøver jeg at gå ned og se, om jeg kan flække. Ej, det er sådan en forkert vej. Der må ligge en. Kom så. Please. Jeg cutter i hvert fald lige til, når jeg er ude af jail, så. Yes, please, jeg lige når det i hvert fald. Nej, det kan du ikke. Nej. Altså, de har ikke jailet mig nu, kan det være, de har glemt mig? Sikkert. Lige sige, de glemmer det. Ah, satans. Men drenge, jeg tænker, jeg vil slutte min video af her i hvert fald. Ja, det vil jeg også gøre. Jeg slutter også min video af nu. Så jeg vil i hvert fald sige mange gange tak, fordi I så med den her video. Husk at smide like, subscribe til kanalen. Og så er der link til de to gulder nede, hvis du skal også. Yes. Og så husk at skrive en kommentar, hvis I vil have mulighed for at blive dansk kommentar i næste video. Så ja, vi ses i bare næste video. Hej.